næste kan jeg se, der kommer også det næste. Vi starter selvfølgelig i 60'erne, og vi hører i baggrunden er Beatles, mine damer og herrer. Og det var jo i 60'erne, at prinsesse Anne-Marie giftede sig med Martin von Konstantin. Senere giftede dronning Margrethe sig med prins Henrik i 1967. I 1969 var det første gang, en mand satte foden på månen med Neil Armstrong. I 1969 var det første gang, der blev afholdt lydskuer her i Roskilde. Tidligere var det jo på Bællerød. Desuden lagde det amerikanske forsvar grundstenen til internettet i 60'erne. 60'erne var også Woodstock, ungdomsoprør og bilfærgen, filteren hervede, hippiebevægelsen, og jeg kan bare nævne genraptet. Og I skal nok selv se, hvem af disse spillere, der hører til i 60'erne. Så er vi til Nordland. For Roskilde Festival. I 1972 blev Danmark konge, og Margrethe bliver kronet til dronning af Danmark. I 1974 finder ABBA det internationale melodikompris med baggrund. Danskerne kan i 1978 for første gang opleve sine farver. Vi får fri abort, og fri om søndagen, Elvis dør, og Danmark kommer ind i EF. Den svenske konge enes også i 70'erne. Så må vi se, om vi kan finde dem. Anliggerne herude, der er fra 70'erne. Så kom vi glad ind i 80'erne, og det var jo i 1980, at John Lennon blev myrdet for sin virkelige. I 81, 213 kommuner fra forskellige universiteter blev forbundet. 10 år efter var tallet 300.000. I 1984 var det, at Martha og Anne-Marie Knakhlad blev vinder af Sølvmedaljen i litteratur. I 1985 der blev den første Nye Forskning udnævnt til sjællandspræsident på Roskilde Festival. I 1988 den første tv-reklame på landsdækkende tv på TV2. Og som vi sikkert alle sammen husker, i 1989 Berlinmuren faldt.
igen fra foredrag. Det var Mr. Malte. I 01, Roskilde Dyrskue aflyses på grund af blodsyge, og det er så første gang i 50 år, vi snakker om. I 06 bliver Ronald den 3. hingst udnævnt til Sjællandspræmie. Så vi har altså haft 2 Sjællandspræmie fra hendes foredrag i år 2000'erne. I 06 der havde Andreas Hensmark på vores matiné, der havde Simon Lidsted hjem. I 2008 det danske naturlandshold, der brugte ved OL. Det var lige stort. Og i denne årti har vi jo også fået den første sorte præsident. Så har vi jo haft vulkanen på Island, der har skabt kaos over hele jorden. Vi har haft